Here we go. One step at a time, don't be living on the line. I don't need a friend, I got more than on the mind. Sunshine in my brain, making everyone complain. Radio in the heart, don't be being so strange. Think I'm losing it, baby, where have you been? Everybody says that you're moving again. I don't wanna be right, baby, every single night. And I could tell you a thing about taking your time. It's making me nervous. Fortæl lige om vores prise. Vi har ingen ketchup. Nej. Jeg tager hjem, for jeg gider ikke. Nej, for det. Meget fin udsigt. Ja. Men det er ikke ligegyldigt. Naturen stinker uden ketchup. Nå, men der er altid dunkel. Og trøste medicin. And action! Martial art. Woo! Shit, macho! Wow! Er det dig, der er Chuck Norris? Ja, det er mig. Chuck Norris. Det var Chuck Norris. Chuck Norris? Er det dig? Chuck Norris in the wood? Yeehaw! Sådan. Sorry. Så er brændt. Action. Das ist ein Ball. Das Ball ist ein Grundstück in ein gutes Abend in das Wald. Und keine Wald. In der Wald. In der Wald. Hey, hallo, du Skolelærer. Und das ist sehr gut. Und ich fühle ein Glück, wenn ich sehe die Flammen das Ball machen. Ich liebe das Ball. Das ist ein Grundstein in in deine Bull. Ja, und ich will gern meine Balltanzen machen. Ja, venlig lidt, og så skal du... Hey, venlig lidt. Jeg vil ikke... Kan du das tuben? Für das... Warten ein bisschen for satan. Sådan der. Og skal vi lige have... Ein bisschen Ja, Flammen machen. Ja, okay. Ball Op for satan. machen. Ich Ball machen. Das ist gut, das ist gut. Det her, det er Lars von Trier potentiale. Det skider på. Hvad siger du? Det er Lars von Trier potentiale her. Det skider på. Ja, og der nu er et refler. Og så dør det. Ja. Cecil og jeg havde glædet os til pølser her til morgen. Keine Bockwurst. Keine toastbrød. Jeg snakker bare til kameraet. Og der er en nordmand der. Godmorgen. Hvad er sugen lige her? Hvad? Er det medicin her? Det ved jeg ikke.